skal vi vise længden af vektorproduktet, at den kan findes som længden af a gange længden af b gange sinus til vinklen imellem vektorerne. Og først så ser vi lige, at hvis en af vektorerne, for eksempel a-vektor, er 0-vektoren, så må formen være rigtig, fordi hvis vi tager og siger 0-vektor kryds en anden vektor, så giver det bare 0-vektoren, som har længde 0. Og tilsvarende, hvis a var 0-vektoren, så står der jo også 0 herover, så står der bare 0 er lige med 0, og det gælder jo altid, uanset hvilken vinkel vi bruger. Så nu kigger vi på formen her ved visten i det tilfælde, hvor hverken a eller b-vektor er 0-vektorer, altså hvor både a og b er egentlige vektorer. Og til det formål, der skal vi bruge længdeformen, som vi har set tidligere. Den har jeg skrevet her. Og den skal vi egentlig blot starte med lige at skrive op. Så vi kan skrive nu her, nu kommer vores bevis. Så vi starter med at sige, længden af a-vektor kryds b-vektor i anden, ja, det er åbenbart lige med, har vi set her, længden af a-vektor i anden gange længden af b-vektor i anden, og så minus prikproduktet i anden. Og så kan vi jo lige sætte ind, vi ved jo, at prikproduktet, det første her, det skriver jeg bare lige, at prikproduktet, det er jo lige med længden af a-vektor gange længden af b-vektor gange cosinus til vinklen imellem vektorerne. Og vi kan lige regne ud det her i anden. Det vil sige, det første skriver vi bare igen, uden at gøre noget ved det. Så minus, og så at sætte sådan noget, der er gange sammen i anden, der kan vi bare sætte hver faktor i anden. Så det vil sige, det er længden af a i anden gange længden af b i anden gange med cosinus til v i anden. Og så kan vi se her, at længden af a i anden gange længden af b i anden, det står begge steder, så det kan vi sætte uden for en parentes, det står i begge led. Så det er længden af a i anden gange længden af b i anden, sætter vi lige uden for en parentes. Og så må der jo bare stå 1 her fra det første led, vi har jo sat det hele uden for parentes, og minus, og det andet led, der må stå cosinus til vinklen i anden. Men nu skal vi lige huske, at vi ved faktisk fra enhedscirklen, at hvis vi tager cosinus i anden og plusser med sinus til vinklen i anden, ja, så må det faktisk lige præcis give 1, og det skyldes, at hvis vi har en enhedscirkel her, ikke så pænt, og så tegner vi en vinkel her, så ved vi jo, at cosinus, det kan vi aflæse som hernede på første aksen, det er det stykke her, og sinus kan vi aflæse som det oppe på anden aksen. Men så har vi jo en retvinklet trekant her, og der har vi jo, at den ene katete i anden plus den anden katete i anden, det er lige med hypotenusen i anden, så det vil sige, at cosinus i anden, den første katete hernede, plus sinus i anden, det må være lige med hypotenusen i anden, men da det jo er en enhedscirkel, så er radius her jo hypotenusen jo lige præcis 1, og derfor gælder den her formel. Men det betyder jo så, at hvis vi trækker cosinus i anden fra på begge sider, så må 1 minus cosinus i anden, det må jo lige præcis være lige med sinus i anden. Så her der kan vi skrive, i stedet for at skrive 1 minus cosinus i anden, så kan vi skrive sinus til vinklen i anden, sinus til v i anden. Og så har vi faktisk vores formel, kan vi se, fordi det vi har regnet ud, det var længden af krydsproduktet i anden. Hvis vi så tager kvadrat rundt på begge sider, så bliver det bare længden af a, hvor anden forsvinder væk, og længden af b, og gange sinus til vinklen. Alle i andenerne forsvinder væk. Og så har vi vist vores formel.